Der kom to regnskaber, som investorerne generelt, må nok sige, er godt op at køre over på proinvestor.com og på vores Facebook-grupper. Det første regnskab, jeg lige vil nævne, det er også det største selskab, det tredje største selskab i verden, det er Nvidia, som laver intelligente chip, må jeg nok sige. Ja, det er, hvad de er. Og de kom jo med et bragende godt regnskab, det skal jeg lige vende tilbage til. Og så fik vi et forløbigt regnskab fra Bavarian Nordic, og det udløste en gevaldig handel i aktien og en masse debat i vores Bavarian chat. Hvis vi starter med Nvidia for sådan i den her korte gennemgang, jeg har i den her korte ugekommentar, så vil jeg sige, at de kom jo ud med fantastisk gode tal på både top- og bundlinje, og de kom ikke mindst med en god guiding for det første kvartal, de løber ind i nu her i 2024. Det er noget eftermarkedet kunne lide, og der steg aktien 9,2%. Nu bliver det rigtig, rigtig spændende at se, hvordan den performer, når børsen åbner her i dag i USA. Det tror jeg, at der er mange, der sidder klinet til skærmen for at se det. Og jeg kan sige, at vi på ProInvestor i vores debat har utrolig mange tråde, hvor jeg lægger op blandt andet videoer og analyser og alt muligt omkring selskabet. Og det gør jeg, selvom der ikke kommer så meget debat i de her tråde. Det gør jeg simpelthen, fordi jeg kan se på vores analytik, at de har utrolig stor interesse. Der er rigtig mange, der ser dem. Og så har Per Hansen nogle rigtig skarpe kommentarer til Nvidia. Han er rigtig dygtig til lige at finde alle de vigtige ting. Han har dels været ude før regnskabet er kommet og fortalt om, hvad de her forskellige cases, der kunne være, alt efter hvilken beløb selskabet kommer ud og fortæller, de har solgt for eller tjent på bundlinjen eller guidet for. Læs det hele, det er, jeg vil sige, det er rigtig guld værd, hvis man skal følge med omkring Nvidia. Og så har vi to chats, der er omhat, hvor jeg hele tiden lægger links omkring selskab. Det er under amerikanske aktier. Det er også under kunstig intelligens, som har sin egen chat. Og dagens andet regnskab, som jeg omtaler, det er jo som sagt tidligere, det er Bavarian Nordic, og de leverede i de forløbige regnskabstal her, der er kommet frem, de leverede et fantastisk godt resultat over forventningerne for 2023. Jeg ser det personligt, det her med det resultat, der er kommet, og det, der sker i Bavarian Nordic. Jeg kan se, at den strategi, de har på det kommercielle område, jamen den følger de til punkt og prikke, og det synes jeg er ganske glimrende. Jeg synes alt det her med, at de skal prøve at performe i klinikken, og det kan de altså bare ikke. De vælger nu meget, meget svære indikationer, som de skal performe i, og det går altså ikke af en eller anden grund. Så har de bummet med postvakker, RSV og så videre. Og det, jeg føler mig meget, meget mere tryg, at de følger den strategi, som jeg tror, at jeg har været bannermand for i de sidste 10 år, og været især inde i en millionærklub, hvor jeg har diskuteret det her selskab, jamen så tager jeg ting for nu bygge den her vaccinebeholdning op, for masser af varer på hylderne, så I har noget dels til epidemier, men I også har til rejsevacciner og det her. Og den strategi følger de nu. Det kan godt være, at selskabet bliver meget mere kedeligt nu, og det tror jeg faktisk, det gør, fordi hvad er kurstriggerne? Og det spørger Per Hansen om i et indlæg, hvor han har skrevet en samlet konklusion på de her regnskabsresultater. Jamen, man har ikke et særligt godt resultat at guide med for 2024 osv., men der er plads til overraskelse, fordi at en tredjedel af målet er nået allerede, mere eller mindre, med det, man har i ordre. Og med, at selskabet måske bliver lidt mere kedeligt, men mere forudsigeligt, og der forhåbentlig kommunikationen, den bliver sådan lidt mere tydelig fra virksomheden. Det kommer ikke sådan klattende hister her, blandt andet i finans.dk under en betalingsmur og sådan noget. Det duer bare ikke, og det tror jeg nok, de efterhånden har forstået i selskabet. Og så vil jeg sige, at med det her, at selskabet bliver mere kedeligt, så får vi forhåbentlig noget ro og noget mere seriøsitet i vores Bavarian chat, som
som af og til kanger fuldstændig ud, fordi at der er rigtig, rigtig mange, der har forhåbninger om kurser op i skyerne. Og så vil jeg lige kort omtale vores shipping-chat. Der er virkelig været varm interesse for den for det seneste, og det er der også. Der er ikke ret mange, der skriver derinde. Vi er vel en 3-4 stykker, der skiftes lidt til at komme med nogle kommentarer. Men jeg lægger rigtig mange analyser ind og fragtrater og så videre ind løbende. Og der må jeg sige, at den besøges ikke kun fra Danmark, men faktisk også en stor del fra Norge, fordi det er op, at de ikke er vant til, at de kan få alle de der analyser spyttet ud så hurtigt, som vi gør det i den her chat. Det, man har koncentreret sig om og været meget nysgerrig på, det er det her voldsomme ratefald, der har været i LPG-sektoren, hvor raterne er faldet ned, fuldstændig ned på bunden. De var oppe i $140,000, hvor da de var på toppen her i sidste år, og så er de drøjet ned til 5.500 på et tidspunkt. Og jeg kan jo ikke sige andet, jamen det er lavsæson, der er kinesisk nytår og alt muligt, og så ryger raterne altså kraftigt ned, og det var lidt kraftigere i år. Og så vender de rundt igen, og de er 6-8-doblet de her rater i LPG-sektoren på ingen verdens tid inden for en uges tid. Og selvom der har været mange panikudsalg, så tror jeg da, at jamen, det går, som det plejer. Altså i takt med raterne stiger, der kommer indtjening i de her selskaber, så vil selskaber som BVLPG, Avance, Gas Holding og Dorian, de vil simpelthen rette sig kurserne på dem. Sådan plejer det at gå. Og ja, hvad skal jeg sige, det er ikke nogen anbefaling fra min side om, at man skal købe de her aktier. Heller ikke de foregående, jeg nævnte Nvidia og Bavarian, men lige med shipping-sektoren, der skal man så stusme have is i maven for at være med der, for faldene er meget dybe, de kan komme pludselig, og som ligesom så forleden dag, hvor aktierne, hvor renteren var sted, så faldt de helt uden varsel, så faldt både, ja, der faldt alle tre LPG-aktier. Og der sad man jo så og tænkte på med håret i postkassen og tænkte, hvorfor var det lige sket? Det var helt ud for nummer, men der er nogen, der åbenbart vil ud af sektoren. Samtidig var der fald i frontline og i andre segmenter inden for shipping. Så der skete et eller andet der, men jeg kan simpelthen ikke forklare, hvorfor det var så voldsomt her i forgårs. Men de rettede sig igen her i går, og det fortsætter i dag. Så vil jeg lige sige, at et selskab, som vi har digital IR-aftale med, Trophy Games, de er kommet med årsregnskab for 23. Og jeg må nok sige, at det her firma, som udvikler og sælger tjenester på deres mobilspil, det er sådan, at man gratis kan downloade deres mobilspil, og så kan man tilkøbe forskellige ting. Jeg må nok sige, at det var et godt regnskab. Jeg synes, I skal gå ind og læse det. Jeg har slået det op inde i vores debattråd. Gå ind og læs det. Og det er ikke en opfordring til at købe aktier, men det i selskabet. Men prøv lige at følge lidt med i det. Det er utrolig spændende. Og jeg må da nok indrømme, at jeg står lige for prøve at downloade nogle af deres spil selv. Det er ikke noget, jeg gør ret meget i, men det har jeg lyst til. Fordi især dem, de har lavet inden for transportsektoren, og som er et bærende element i deres produktudvalg. Og det er meget spændende, hvis du vil ud og flyve, hvis du vil køre med lastbil, eller nu også tog, og styre det. Jamen, så kan du gøre det inde på din mobiltelefon. Og det virker åbenbart tiltrækkende, fordi tallene på årsregnskabet ligger i den høje ende på alle nøgletallene. Men gå ind og læs om selskabet, dels på deres hjemmeside, og så kan I se regnskabet hos os, men I kan også se det på Trophy Games egen investorside.